Hvis det Danmark Kasna doksina ise Kasna doksina Vien Danmark Påskelejr Simulation tager den herfra. Trænger du ikke også til at komme lidt hjemmefra? Det er måske lige at gå hver dag til Grønland. Det er bare et forslag, vil du have en for oplevelsen, jeg kommer til det senere. Først hvor jeg kunne kan bruge din tid til at snakke med nogle grønlænder om ham. Vi skal også vi ved at de er gusler. Så du brug mindst et halvt år til at hyre dig rundt, og så de får en chance til at lære at kende ham. Som en sang han sker jo. Yürümek etrafımaya inu rasi tüzelse Påskedag du giver bise nitlaksadan na til kana nu nitlakpat uemusli suchingira put kakkaner ne bitan rodda namik ama apiten En ulk.